Jeg er psykoterapeut og har haft flere end 400 par igennem min klinik. Og jeg har mange forskellige typer mennesker, men en stor del det er skolelærer. Og der har jeg lagt mærke til en tendens, eller nogle tendenser det er, med indsyn til at lærerne har nogle bestemte udfordringer. Og jeg har plukket de 7 mest almindelige tendenser, og en af dem vil jeg beskrive i dag, og det er forståelse. Lærer vil gerne forstås, det vil alle mennesker. Forståelse er faktisk altafgørende for en lærer, at blive forstået af eleverne. Ikke? Lærer kan være rigtig dygtige til deres erhverv, virkelig dygtige til at formidle, til at kommunikere. Og så er der nogen, der oplever, når det kommer hjem, så er ting helt anderledes. Det er som om det er helt andre, der regler gælder, og det er også rigtigt. For lige snart der er følelser involveret, er noget andet, end hvis der er en vis distance. Og selvom man kan lide sine elever, og eleverne kan lide en, så er det noget andet med den, man deler bord og seng med. Det er som om, der er et følelsesmæssigt filter mellem parterne, når vi har et parforhold. Det er ikke bare et søskendeforhold eller et bofællesskab. Og den forståelse der, den kan være enormt smertefuld, fordi man jo har gode erfaringer med forståelse og kommunikation i sin lærergerning. Og så bliver man utrolig frustreret og ked af det, når det ikke kan lykkes i ens parforhold. Det er nogle andre kommunikationsværktøjer, der skal bruges. Ligeså vel, så man ikke bare kan blive skolelærer. Ha! Jamen, det kan jeg da nemt undervise i, ikke? Nej, det kan man ikke, skulle jeg lige så sige. Det kræver nogle helt andre kompetencer at kunne formidle og kunne styre en elevgruppe på 25 mennesker, end det er lige at stå og forklare noget. Og det er præcis det samme med parforholdet. Altså, de fleste mennesker, de har haft 1, 2 eller måske 3 parforhold. Jeg har haft flere end 400 parforhold. Og jeg ved nogle ting om de ting her. Så det er det, jeg underviser i. Hvad er det for nogle mekanismer? Hvad er det for nogle kommunikationsværktøjer, der skal bruges, for at man kan forstå hinanden i parforholdet? Man behøver slet ikke være enig i, bare forståelse. Det skal kunne give mening, det der bliver kommunikeret. Og det er ikke nok bare at udveksle ord og holdninger. Det er noget helt andet, der er på spil. Det er nogle bestemte værktøjer, der skal læres for at kunne forstå på et dybere følelsesmæssigt plan i parforholdet. Men klik på linket her på siden, så kan du se de andre 6 tendenser, jeg har set blandt skolelærere. God fornøjelse.